Vel, den tredje del af Vælgermødelsesmødet begynder vi nu. Og kandidaterne har skiftet plads. Og så det næste spørgsmål, det er en videospørgsmål. Det er et spørgsmål til alle partierne. Det er, at det mest, det, man mangler mest i samfundet, det er psykisk ambulatorium, som er døgn åben. Og sygehuspersonale har ikke ressourcer til det, og politiet kan heller ikke tage sig af det. Og hvis man skal have psykisk behandling, er man nødt til at henvende sig til kommunen og få tid. Og der er ingen, der har mulighed for at henvende sig. For eksempel ved selvmordstanker. Al-Safik er det næsten det eneste, man kan henvende sig til. Men det er dem, der behandler misbrug af alkohol og narkotika. Og familiecentret har kun begrænset åbningstid, og det er familien, der henvender sig der. Psykisk akut skadestue har vi brug for i samfundet. Vi har mistet, der er for mange vi mister. Der er for mange selvmord, og vi er nødt til at gøre noget. Jeg arbejder med mennesker selv, og det er nogle af de ting, som jeg arbejder med. Og så på forskellige steder, så har jeg samtalegrupper af efterladte af selvmordere. Og hvis folk kommer til skade, fysisk skade, så kan det komme til sygehuset. Men nogen, der får akut psykiske problemer, har ingen steder, der kan henvende sig til. Og hvis der kan selvfølgelig henvende sig til sygehuset, men sygehuspersonale har fået travlt til at modtage psykisk syge. Vi kan se, at i det sidste 5 år, at gennemsnitligt er det 3 for om året, og her sidste år er nogen, der har henvendt sig, at det vi begår selvmord har været 1200 sidste år. Akut psykisk hjælp, eller vi arbejder for at arbejde sådan en. Ja, og dem, der har været opvokset i familien misbrug, og som er voksne her, det har ingen sted at hente hjælp. Og når man ser på politiets årsrapport her sidste år, vi tænker på, eller selvmordstanker, og som henvendelser var 1200 sidste år. Og der er mange, der har familier, der har behov for hjælp i sådan tilfælde. Og forskerne har sagt, at i det kommende år vil psykiske problemer være en af de største problemer i samfundet. Vil vi være med til
at under prioriteringen af sundhedsvæsenet, så vil vi oprette etablere psykiske behandlingssteder i sygehusene. Hvilke forskel vil der være i forhold til i dag? Det skal være sådan, at folk kan henvende sig, men tallene viser, at nogen, der som ikke har akut hjælp at henvende sig, men der er nogen, der har akut psykisk behov for hjælp, og det vil være banevejen for, at man etablerer et sted, der kan henvende sig. Vi har selv ansvar for os selv, og der er for mange rygere, og der er for mange, der ikke passer på deres sundhed, og der er for mange, der aborter, og vi kan undvære her i dag, hvis vi undværer dem, så kan vi oprette steder, hvor der er akut nogen, der har behov for akut hjælp, og så vi skal ordne sådan forhold, så er vi nødt til at se på os selv. Siumut, Erik Jensen. Akut hjælp. Hvordan vi arbejder for oprettelse af psykisk henvendelsessted. Jeg mener, at vi skal være forrest til at etablere et sundt samfund. Nogen, der har behov for hjælp, vil arbejde for, at det skal have et sted, det kan henvende sig. Det kan ikke være rigtigt, at med hensyn til gennemsnitligt selvmord, har vi verdensrekord. Så efter hvad der er behov, når der opstår behov, så er vi nødt til at ordne det. Og i det her tilfælde er vi nødt til at samarbejde med kommunerne, og en af de store problemer, det er brugen af euforiserende stoffer, er vi nødt til at få løst. Og vi skal have vendt udviklingen. Kan man være sikker på, at Siumut vil arbejde for. Ja, Siumut er klar til at oprette psykisk skadestue, og vi vil finde finansiering til den. Og så Sylarategisi, hvad mener jeg om psykisk skadestue? Hvordan vil jeg arbejde for det? Jeg blev berørt af spørgsmål. Jeg er selv med i bestyrelsen for SOSA. Det er det psykiske forening, og vi får mange henvendelser fra medlemmerne. Forældre, der ikke mangler henvendelsessted. Enhver kan få psykisk sygdom, og tallene, og der bliver flere med psykisk sygdom. Den sidste rapport, som begyndte i 2003, så vil jeg spørge Naalakkersuisut, hvorfor man ikke har udgivet nummer 3 i rækken. I Danmark er der sådan et sted, og i Sverige, også i Sverige, og så vi kan henvende sig til os til dem for at vide på hvilken måde vi kan etablere sådan. Jeg har en datter, der har syg af skizofreni. Det tal, der kommer frem,
det offentliges arbejder hjælper ikke, og vi er nødt til at alle partierne er nødt til at snakke om problemet. Hvordan vi arbejder for etablering af sådan en, det vil vi arbejde for oprettelsen af psykisk skadestue, og det skal være en af de vi prioriterer. Siumut, du kan måske svare på det. Vi skal ikke blande os i at pege på andre, men vi vil være en af de ledende for at løse problemet, fordi tallene viser, at vi er nødt til at arbejde intens med problemet. Vi kan ikke komme udenom, at vi er nødt til at snakke eller samarbejde med kommunerne om det. Og som hun siger, at alle partierne er nødt til at samarbejde omkring det, fordi at vi skal etablere stærke familier. Og der sut. Tak for spørgsmålet. Det er nødvendigt, at vi skal have et behandlingssted for psykisk syge, og vi må erkende, at i sundhedsvæsenet, at vi ikke lykkes med rekonstrueringen af sundhedsvæsenet, fordi vi mangler mange læger. Og dem, der forbruger og får sådan stoffer, og på grund af misbrug, der er mange selvmord, og sådan forhold. Selvmord har udgangspunkt i misbrug af alkohol og forsendende stoffer. Vi er nødt til at have råd til at etablere sådan forhold. Alle partierne er nødt til at samarbejde om det. Og vi er nødt til, hvis vi først får yderligere indtægtsmuligheder, så vil man komme over sådan problemer. Sagen, at vi arbejder med det, er meget, meget vigtigt. Folk, der har behov for hjælp, skal vi hjælpe. Og selvom sundhedsvæsenet har hårde betingelser at arbejde, er vi også nødt til at hjælpe dem. Psykisk hvordan vi arbejder med det. Her i det ser specielt i det her år, det bliver problemet større, og vores problemer i det daglige liv bliver værre og værre. Og hvis vi ikke gør noget sådan noget, så vil vi få flere og flere problemer, og der bliver flere og flere, der for eksempel bliver udsat for seksuelle overgreb. Og vi kan ikke komme udenom i sundhedsvæsenets personale, at deres løn er så lille, at vi mangler sådan medarbejdere, så vi skal vi skal også etablere bedre arbejdsmiljø. Demokraterne vedrørende psykisk akutcenter. Det er mange selvmordsforsøg og selvmord. Den vil I udarbejde en tiltag. Vi kan have flere metoder og arbejde hurtigt.
Men vi skal også arbejde med et større forebyggelse. Fra demokraterne vil vi gerne skabe åbne telefoner, hvad med personlige fremmøde. Det skal vi komme til. Vi skal komme med håndgribelige tiltag, hvor man også kan henvende sig telefonisk til en. Der er flere muligheder endnu. A1 er altid åben, og det skal træde til, hvis der er nogen, der har behov for hjælp. Vi kan skabe familiecoach. Det har vi lyst til at skabe for alle. Derfor så er det meget vigtigt for demokraterne, at familierne skal have mulighed for god vejledning. For eksempel akutte sager. Hvis det sker noget akut, hvad sker så? Man kan kontakte politiet, man kan kontakte sygehuset. Man kan ikke se, at man ikke har nogen. Betyder det, at det er nok? Nej, det betyder ikke, at muligheden er nok. Vi bør have en mulighed for at skabe en døgn åben telefonlinje, hvor man kan ringe til døgnet rundt. På den måde kan vi opnå den bedst mulige service for borgerne. Det omlede døgnlinje bliver nævnt. Hvad vil I være jeres vision hos Adderati? Vi har psykisk hjælp og førstehjælp, det er ikke nok. Vi fra Inuit Ataqatigiit vil gerne arbejde for at udarbejde i samarbejde med borgere og Mius rapport. Hvad vil I gøre? Vil vi i politikken arbejde for at ændre? Vi lægger midler til andre tiltag. Det vi har overset, det er folk, der har behov for psykisk hjælp, handicapafdelingen, handicappede folk og ældre borgere. Vi bør have midler til at kunne arbejde med tiltag for at skabe bedre vilkår for disse borgergrupper. Derfor så er vi nødt til at have en forbillede, der arbejder for borgernes bedre vilkår psykisk. Hvad mener I om, hvis borgere, der har størst behov for psykisk hjælp, skal have et sted, de kan gå hen til? Vi er fra Inuit Ataqatigiit. Vi bør have en akut denne spørgsmål er nu blevet besvaret. Næste spørgsmålsstiller. Fiskeri og erhverv. De seneste par år er indhandling. Føler vi, at det er blevet bagud med hensyn til salg af fisk? Men vi arbejder for bedre vilkår for indhandling af fisk. Med hensyn til fiskeri og indhandling, men vi arbejder for bedre vilkår med hensyn til indhandling af fisk. Vi fra demokraterne vil gerne opnå
fiskeri, som er den største indtægtskilde i vores land. Bedre at kunne vejlede i. Vi bør arbejde for bedre vilkår og tilbyde vejledning, og alsidighed bør være mere implementeret, og vi som hvordan skal vi øge værdi af indhandling? For eksempel fisk fryses ned og sendes, hvor det tøs op og handles videre. Ellers gør man ikke. For eksempel kan vi øge værdien i produktionen ved at forberede at sælge forberedte produkter. Tak til Nuadratigi. Hans Enoksin. Det har været udfordringer med hensyn til fiskeri på grund af diverse fejl i politikken og servicering af fiskere og erhvervsfiskere. Med hensyn til indhandling i Sisimiut er det desværre meget begrænset. Naturressourcerne er ellers bedre, men det vilkår, som jollefiskere har, er desværre meget begrænset. Derfor så kunne man også arbejde for at tilpasse prisen af indhandling af fisk. Som sagt er vi i gang med at udarbejde en lovgivning for fiskeri. Det, man har fokuseret på, er indhandling til udlandet af fisk. Jollefiskere i kysten er blevet stærkt begrænset af politisk, hvilket vi også har vidnet. Fiskere, der ønsker bedre muligheder, skal selv skaffe en jolle. Det vil sige, at det ikke får hjælp offentligt. At der synd. Hvad tænker I om i indhandling? Det er meget nemt, hvis man er medlem af Inatsisartut, at støtte interessenter vedrørende indhandling eller skabe en ny indhandlingsmuligheder. Det er meget vigtigt at støtte op om, hvis man kigger på Ilulissat. I Maniitsoq er der også en indhandlingssted, som til med polar, som konkurrerer om dette. Og hvis man skal udnytte hele fisken og samt indvoldene, så skal man kunne arbejde for at for eksempel i Island arbejdes der med indhandling og udnyttelse af hele fisken. Derfor så står vi i Atassut med vejledning i Nuadratigi. Under de sidste 2 valg har vi ellers kommet med forslag til indhandling,
der blandt kommer med forslag til Qaqqara Kommune om skabelse af fabrikker til indhandling med hensyn til rejefiskeri og fiskeri. Hvad vil jeg gøre? Det er i gang med at fortælle. Vi har også kommet med forslag om anskaffelse af trailer for at skabe bedre muligheder for trailer og erhvervsfiskere, og vi vil gerne arbejde for større muligheder for erhvervsfiskere og indhandling af fisk. Og det fisk, vi sælger her i vores land. Borgere og Sisimiormiut står ellers klar til at kunne fiske og indhandling af fisk. Og hvis vi ikke ændrer vilkårene, så vil det ikke ske en ændring. Ved at lave ændringer erhvervsfiskeri er det vigtigste indkomst her i vores land. Det er i flere år været fiskeripolitikken bør være mere klar. En fisker burde kende til sin faste indkomst, og kvoten bør sættes til 4-årig periode. På den måde så kan fiskere blive mere bekendt med, hvilken indkomst de står med i fremtiden. Og lige meget hvilken by man er i, så skal indhandlingsstederne være forberedte på, hvilken behov de skal tilpasse sig efter. Politik er åben indhandling til andre lande. Vi skal arbejde for hurtig indhandling og salg af fisk. Vi kan bruge Kangerlussuaq, som er fast track rute fra Sisimiut. Denne kan også bruges i kysten. Man bør styrke fiskeri uden at inddrage politikken så meget. Men de nye lufthavne er ikke passende til formålet med vedrørende hvordan vil I fremme konkurrence bør inddrages. Det er vigtigt, at derfor så vil det være rigtig godt, at andre fisk, og der blandt torsk, skal have muligheder for at kunne videresælges. På den måde fremme indhandling og salg af fisk. På den måde skabe bedre muligheder og skabe vi bør også tænke ud fra realistiske forhold. Jeg som naalakkersuisut-medlem skal også tage det op.
Der er også nogen, der tager sig tilbage efter at derfor I kan også være med til at sikre Hvem snakker der om? Da vi virkelig gør fiskeriloven, og har vi samarbejdet med andre, og blandt andet partierne, under virkeliggørelsen af den nye fiskerilov, er vi nødt til at have flertal, og blandt andet har nu er der grund af samarbejde om det. Det barrieren er, at der er nogen, der begynder at bakke ud, når man begynder at snakke om en ny fiskerilov. Det er helt rigtigt, at vi vil ikke være med til, at Siumut har givet opdrag, at man eksporterer fisken direkte. At vi vil komme ud over, at fiskerne, jollefiskerne og fartøjsfiskerne ikke mere skal blive tilskuere. Og man snakker om, at der skal være færre løjere jollefiskere, og man har stoppet muligheden for at finansiere køb af nye joller, for eksempel. Jeg skal lige se. Jeg har ikke sagt, at Hans er begyndt at bakke ud, men jeg har sagt, at vi ikke vil samarbejde med dem. Det har vi ikke sagt, at vi vil samarbejde med dem. Jeg har heller ikke sagt noget om, at man vil stoppe finansiering af nye joller. Det har jeg ikke sagt. Jeg mener, at det er meget vigtigt. Det vigtigste var i Grønland, at der er nogen, der begynder at skændes om det. Vi er nødt til at snakke om, på hvilken måde vi kan blive enige. Hvis vi ikke gør det, så er det grønlandske samfund bliver tabere. Og vi er nødt til at arbejde for, at en løsning, der er holdbar. Man kan ikke løse problemet, at skubbe problemet til at andre sig hele tiden. Det vi mener i Inuit Ataqatigiit, at man har etableret fiskerikommission, og der er store arbejde, der foregår. Naalakkersuisut har ikke inddraget fiskerne eller kommunerne. Fiskerne ejerskab af fisk har man ikke udnyttet. Det er, at man skal give muligheder, at det er ingen, der ved, hvordan den nye fiskerilov bliver lavet. Det er ikke så mærkeligt på grund af så mærkeligt, at fordi at vi er ikke med i samarbejdet omkring den nye fiskerilov. Nalok, du har lov, du kan svare. Der Fiskerikommissionen skulle etableres, så lukkede man også ude, fordi at vi kan ikke få nogen indflydelse, så man skal ikke sige, at vi bakker os.
fisken skal ikke gives til andre lande. Det skal gives til grønlandske fiskerne her i landet. Det man skal prioritere, det er grønlandske fiskere, også for at hjælpe yellowfiskerne. Da vi skal også nå den afsluttende bemærkninger fra partierne. Siumut. Det vil vi igen være det ledende parti i Grønland. Grønland skal være attraktivt til at bo i. Nogen, der vil vi lave løsninger for dem, der har dårlige livsforhold her i dag. Man skal ikke være i tvivl om, at vi vil realisere vores mål. Og Siumut har lavet ikke politik efter, hvor vinden kommer fra. Vi skal have en stabil ledelse. Da Siumut havde landsmøde, sagde jeg, Siumut har ikke valgt sin leder, men det er landslederen, man har valgt. Det næste, Sulaqatigiit. Tak. Samarbejde har man brug for i landspolitikken, fordi vi har fokus på sociale området. Vi vil ikke se stille omkring det. For eksempelvis har jeg sagt, jeg har en datter, der lider af skizofreni, og hvis jeg pludselig dør, så vil hun får det meget dårligere. Og der er også andre forældre til handicappede børn, der har samme tanker. Det vi har brug for, det er at psykiske ambulatorier. Først når et menneske er til skade for sig selv eller andre, så har man mulighed for at gøre noget. Nu er der nej. Minut. Beboere, det er dejligt at være her. Og jeg håber, at lytterne fra kysten har fået noget at vide. Og vi er det nyeste parti her i landet. Og vi er dem, der arbejder hårdest her i det her valgperiode. Og vi skal ikke have forskellige retninger. Og vi skal udnytte vores ressourcer. Og man skal have en politik, der ser mange år fremad. Vi er 8 kandidater vi har 8 kandidater hos os til valget. Inuit Ataqatigiit som det næste Aqalluarpaagiit. Inuit Ataqatigiit vil være ledende at for at komme tilbage til demokratiet. Vi har en formand, vi ikke vil vælte. Vi har heller ikke, og vi har en næstformand, vi heller ikke vil vælte. At man er stærk som parti, er det kommer an på. I politik, vi har brug for, at vi nødt til at komme væk fra, at man har gode valgprogrammer, og så klemmer dem, når man er blevet valgt. Vi er nødt til at have ledere, der kan samarbejde og samarbejde og snakke
med borgerne, vil vi være det ledende parti på grund af, at vi vil have demokrati tilbage i Grønland. Det næste er der Sivako Halman. Tak. Tak til Sisimiut-borgerne. Der er mange, der vil være ledere, og fra der så vil vi også ledere. Der er mange unge, dygtige kandidater for Atassut. Og Siva kan også blive den ældste formand for Naalakkersuisut. Det vigtige her er, at når der i andre partier er problemer, så blander Atassut sig for at få ro i kilderne. Vi er nødt til at, når I vælger Atassut, så vil I tage et skridt til en lysere vej frem. Atassut, tak. Hans Enoksen, eller man plejer at se, at det er første gang, at økonomisk, nu det går så godt økonomisk, hvorfor er det sådan, at ældre er nødt til at skilles for at kunne få bedre pension. Vores måde at føre politik på er ikke den bedste. At Naalakkersuisut ser bort fra ældre, der har dårlige forhold. Man kan ikke blive ved med at lave sådan en politik. Det er ikke sådan, at vi skal bruge de fleste penge til dem, vi har få fra andre lande. Det, vi skal bruge penge til, det er fastboende her i landet. Og så det sidste, demokraterne, Sten Lyngen. Vi her i aften har vi hørt på jer fra demokraterne, og vi har bedre rammer. Ja, vi støtter op om det, men det koster penge. De andre partier lukker mulighederne af minedriften og lufthavnen. Hvad skal vi bruge dem til? Det er blandt andet til turismen. Vi er nødt til at finansiere for fremtiden. Pengene vil ikke simpelthen blive flere. Når vi først samarbejder med andre lande, så kan vi få flere indtægter. Så gå efter virkeligheden og stemme på demokraterne. Vi skal til at afslutte. Så slutter vi. Så har vi afsluttet velkomstmødet i Sisimiut. I overmorgen det næste velkomstmøde vil foregå i Qaqortoq i overmorgen fra 7:30 om aftenen. Husk at I kan sende spørgsmål via vores Facebook-side.